Hej. I dag der skal vi høre historien om ulvene, der ikke var der på Yukon River. Det var sådan, at jeg paddlede ned med min kæreste Tine ned ad hele Yukon River igennem Canada og Alaska. Og vi kom til lige omkring grænsen ved Alaska, hvor der er en stor flod, der hedder 40 Mile River, der løber ud i Yukon. Der vil vi gerne gøre hold, fordi der er ligesom en gammel by, ligesom den gamle by i Aarhus, bare meget mere primitivt, hvor der ligger nogle gamle huse, man kunne se, hvordan man levede. Og da vi kommer derned, der møder vi nogen, der er på vej væk, og de siger til os, I skal tage op af 40 Mile River, hvis I har tid til det. Fordi vi var op ad den i går, modstrøms. Det er ikke så galt, og man kan komme et godt stykke op. Og derop, der så vi tre ulve, der løb rundt. Og det var fantastisk. Og vi går op, og der er sådan et hovedkontor, hvor der er nogle park rangers en gang imellem. Og der så vi også i gæstebogen. Og der var et par andre, der skrev, at de havde været op ad, at der var tre ulve og sådan noget. Jeg tænkte, det var fantastisk, hvis der var en ulveflok. Så gik vi videre op. Og op bagved, der var en mand, der gik og byggede en stor bjælkehytte. Og vi gik op, fordi det var jo meget interessant at se, hvordan han byggede de her store kævler. Ene mand og havde nogle trisser og alt muligt andet til at løfte op. Og vi står og snakker med ham, og han fortæller om, hvordan han bygger den, og det er det nye hus til park rangerne, når de er der og sådan noget. Og så siger vi, okay. Og hvad vi lavede? Jamen, vi var på vej ned ad Yukon River, og vi vil egentlig overveje at tage op af 40 Mile River, fordi vi hører om, der er ulve deroppe. Så står han sådan og kigger på os. Ulve, siger han. Ja, vi mødte nogen, der snakker om, der er tre store ulve, der løber rundt og sådan noget der. Så siger han, det er da ikke ulve. Det er da mine hunde, siger han så. Prøv at komme her. Og så kom han over, så kaldte han en gang, og så kom der en kæmpe hund løbende. Som også lignede en ulv. Og så siger han, jeg har de her store hunde her. Så alle dem, der har kommet hjem med verdens bedste ulvehistorie, der har de taget billeder af tre fantastiske dejlige hunde. Så vi sparede os turen og tog videre og fik heldigvis nogle andre ulvehistorier selv.